Der sker rigtig mange gode ting i Vordingborg by. Igennem denne programserie vil vi prøve at vise jer nogle af dem. Velkommen til den gode historie. Så kører vi. Vi skal ud til øens dyr. Det ligger på Massenø. Massensø. Massenø. Jeg har faktisk aldrig lært, hvordan man siger det helt rigtigt. Men det ligger derude i hvert fald, så vi skal lige over et par broer. Og besøge Jakob, som vi har en aftale med her om lidt, som skal vise os rundt og fortælle os lidt. Så det glæder vi os rigtig meget til. Så skal vi et lille smut over Massensundbroen for at komme til Massensø. Der var den sidste viadukt, og så ligger øens dyr lige herinde til højre. Så er vi her. Jakob, nu er vi på øen jo. Ja. Øens dyr. Kan du prøve at fortælle os, hvad det egentlig er for et sted? Jamen, Øens Dyr er jo et beskæftigelsesprojekt og en forlystelsespark, minizoo, og samtidig også en frivillig forening. Det var mange ting på en gang. Ja. Så I kan mere end bare det med dyr, faktisk. Ja, altså vi står lidt på to ben, plejer vi at sige. Og det er, at vi har hele vores dagstilbud, hvor vi har STU-uddannelser, vi har beskyttet beskæftigelse og aktivitetstilbud. Men så er vi jo også en minizoo, så vores medarbejdere og elever har et seriøst arbejde at tage til hver dag. Ja. Fedt. Og det er et sted, hvor man kan komme i løbet af året som familie, eller hvem man nu er. Ja, altså det er for alle. Vi har rigtig mange institutioner, der kommer hernede. Ja. Vi har godt samarbejde med nogle forskellige NGO'er, som Mødrehjælpen og Røde Kors. Så er der selvfølgelig også Familien Danmark, der kommer herned og har ungerne med og en madpakke og hygger sig. Hernede kan man jo komme ind til de fleste dyr. Og de fleste synes, det er sjovt at prøve at klappe en kænguru eller sidde inde og hygge med kaninerne. Ja, og det må man gerne. Ja, det må man gerne. Ja. Det er meget få af vores dyr, man ikke kan gå ind til. Og det er bare rigtig fint med dyr i børnehøjde. Ja, bestemt. Og så har I for dem, der arbejder her, de kommer lidt forskellige steder fra. Ja. Det er et samarbejde, vi har med noget, der hedder Startskuddet. Ja. Ja, og de har deres fagskole herude, sådan så at de kan tage en dyrepasser STU. Vi har en masse i forhold til byggeri hernede. Vi har selv bygget alle vores hegninger. Alt træ hernede skærer vi på eget savværk. Ja. Plus at der er en masse i det her med at formidle dyrene. Så det er også noget, vi træner vores elever og medarbejdere i. At fortælle om slanger og fortælle om edderkopper. Og, ja. Oplever jeg så mange, de har en begrænset periode, og så tager de videre bagefter? Eller hvordan? Nej, altså de er her som regel altså STU-uddannelsen er 3 år. Okay. Og vores frivillige er her sådan cirka 1 år, og så finder de på noget andet. Ja. Okay. Og så er der vores i beskyttet beskæftigelse og sådan noget. De er her jo lige så længe de har lyst. Ja. Fedt. Skal vi prøve at se på et dyr? Det kan vi godt. Ja. Vi kan gå ind til kænguruerne. Du kan se kænguruen, der sidder der den forreste op langs med hegnet. Hun har en unge, der kigger ud af pungen. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Det er jo sådan med kænguruerne, at faktisk kort tid efter, at ægget er befrugtet, der hvor det stadigvæk er et lille embryo, så kravler det ud af skeden på hunden og op i pungen. Og så sætter den sig fast på en digevort. Og så vokser den sig faktisk der ned i pungen, så det fungerer ligesom en udvendig livmoder. Har den så været ude før, den unge der? Har den været ude af pungen? Ja, den hopper lidt ud, når der er fred og ro hernede, og alle er gået hjem. Så ser vi, så hopper den lidt ud, men så hopper den ind igen. Okay. Det ser faktisk meget sjovt ud, for den kommer med fuld fart og tager nærmest et hovedspring ned i pungen. Ja. Så, og dem kan man godt røre ved? Plejer de at være generede, eller? Nej, altså når vi fodrer, så er de jo meget nysgerrige.
så kan vi komme til at kæle dem alle sammen, og også vores får, der går her. Når man er her uden for fodringstid, så er de lidt mere reserveret, men må ikke, at du kunne få lov til at klappe en kænguru, tror jeg. Vi kan da prøve. Ja. Om de er lidt forbeholdende. Jeg tror ikke, de gider. Men fårene gider. Det vil ham jeg gerne til gengæld. Ja. Og det er vores osangfår, dem fik vi sidste år. Det er verdens mindste fåreras, så de bliver ikke større. Nej. De er meget sjove. Jeg tror, vi havde små 9.000 igennem sidste år, altså gæster. Ja. Så det er jo rigtig fint. Ja, Det bliver først, hvad kan man sige, en rigtig arbejdsplads for vores medarbejdere og elever, når folk har lyst til at komme og se, at de kan få lov til at vise dyrene frem og sådan noget, ikke? Jo, ja. Det er klart. Så det sætter vi stor pris på. Ja. Jeg tror snart han smutter. Ej, hvor han så ham her. Jakob, det her, det er jo Ulrik, kan jeg forstå. Det er en ugle. De dyr, I har her, er det nogen, jeg også må få? Ja, og så alle de dyr, du kan se på øens dyr, det er nogen, som du må have derhjemme privat. Fordi vi har ikke sugestatus. Nej. Vi har en særlig tilladelse, kan man sige, fordi vi har mange dyr. Men de dyr, vi har, de kræver ikke specielle tilladelser. Så kræver det noget i forhold til især ugler. Der skal man have fremvisningstilladelser og andre forskellige ting. Men man kan sagtens have en ugle derhjemme. Vi har jo også vores terrariestue hernede på øens dyr. Ja. Og der har vi jo en masse slanger og edderkopper og varaner og agamer og leguaner og alt sådan noget. Ja. Mange af de elever, vi får i en STU og de her medarbejdere, vi får i beskyttet beskæftigelse, de elsker krybdyr. Ja. Og det er faktisk noget, der er kæmpe efterspørgsel på. Og det er også noget, hvor vi tager ud i børnehaver og plejecentre og sådan noget, og kan have slanger med, og vi har selvfølgelig også nogle af de søde dyr med. Men her er der en af vores edderkopper, som jeg lige tænker, du kan få lov at hilse på. Det er en Grammostola pulchripes. Nu vil jeg ikke tage den op, fordi jeg ved, at du måske ikke er den største fan af edderkopper, men så kan du sådan se nogenlunde i forhold til hånden, hvor store de er. Ja, den er stor. Ja. Og der har vi især en af vores frivillige, han er rigtig god til at tage dem ud og formidle. Og hvis man så kommer herned en weekend, hvor han er her, så kan man få lov til at sidde med den i hånden. Okay, og det vil folk gerne frivilligt? Ja, det er der faktisk flere, der gerne vil. Det er nogen, der godt kan vi har oplevet et par stykker også, som der har bøvlet med, at de har været bange for edderkopper. Ja. Og det, de kommer og fortæller bagefter, når de først har siddet med en af de her, så den her lille edderkop, der kravler rundt derhjemme, den er pludselig ikke så farlig. Men det er jo heller ikke rigtig en edderkop, det der. Det er jo mere sådan et pattedyr, en eller anden slags, føler jeg. Ja, og det er på størrelse med din schæferhund. Ja, det er tæt på. Hej Matti. Hej. Og hvad hedder ham der, hende der? Det her, det er en mælkesno, og har også et navn, men ja, Danny Boy. Danny Boy, ja. Han er godt nok fin. Ja, det er han. Han er meget fin. Meget rolig, når han faktisk først kommer ud. Man plejer lidt at sige, at den her race, den er lidt mere livlig end kongesno. Men han bider ikke? Ikke hvad jeg har oplevet. Nogle slanger, de væser jo, for ligesom at advare, og nogle slanger, de klemmer. Okay. Jeg har oplevet lige med ham her, at når han er ved at skifte, så kan han faktisk bedst lige at være inde i buret, i terrariet. Ja. Hvor nogle slanger, der er de ligeglade. Så det er lidt forskelligt. Altså skifte ham? Eller? Ja, lige præcis. Også fordi, så bliver de blinde, og bare gerne vil have ro. Så bliver de blinde? Ja, de bliver blinde for øjnene, ja. Så de får ligesom det der blå skær for øjnene, hvor at, at de ikke kan se noget. Okay. Nu kan jeg faktisk lægge mærke til, at er han tæt på, eller? Han klemmer faktisk lidt mere, ja. Og hvad betyder det? Er han så ved at spise os? Nej, man skal bare være lidt mere ops. Og det kan også være det, fordi han lige skal sætte sig lidt mere. Matti, hvad er det, du laver her på øens dyr? Du arbejder her? Ja, jeg arbejder med forskellige dyr. Ja. Jeg er lidt rundt omkring. Ja. Jeg er ikke så god til at have det her med én opgave. Jeg er nødt til at være lidt rundt omkring. Det betyder så du er sådan lidt med alle dyrene at gøre, kan man sige? Ja, og så kan jeg sjovt nok bedst lide dem, der er lidt besværlige. Ja. Det her med, at man skal arbejde lidt med dem. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide at være lidt stedig. Jeg giver ikke op,
Det tror jeg er meget god ting at have. Så en ged, det er sådan lidt for kedeligt? Måske. Ja, det er det faktisk. Så hellere give mig en alpak, der er lidt umulig, der lige skal trænes lidt op, og det her med, at man skal vise dem, det er mig, der bestemmer. Ja, okay. Ja. Men hvad er dit mål med at være her? Er du dyrepasser? Vil du være dyrepasser? Det er gået op for mig, imens jeg har været her, hvor meget dyr egentlig, altså hvor meget jeg kan med dyr. Mere end jeg regner med. Jeg kan godt være en form for ordblind, så det her med at læse op på opgaver og dyr og sådan noget, det har jeg ikke gjort så meget af. Jeg har mere læst eller observeret og mærket efter, hvad dyrene har brug for. Ja. Og der har jeg faktisk ret plet hver gang. Så det her med, at mange mennesker de siger, at jeg er god til dyr, det kan jeg godt se, hvad de mener. Ja. Men det havde jeg jo nok ikke opdaget, hvis jeg ikke havde været i en dyrspakke. Altså, så har jeg jo nok ikke opdaget det. Jeg har altid haft et talent for hundetræning der. Men det er lidt fedt, og det giver en ro. Hvis du har en dårlig dag, så kan du komme herhen og sige hej eller et eller andet, eller bare det her med, at du er hej. Jeg var jo bange for slanger i starten. Herfra i hvert fald. Jeg blev jo bidt første gang i siden herude, og der kan jeg jo godt mærke, at hvis jeg laver det her rundt om, så kan jeg godt få sådan en følelse af, nej, nu skal jeg passe på, ikke? Var det Danny Boy, der bed dig? Nej, det var det ikke. Nå, okay. Heldigvis. Ja. Og det er jo ikke for, at den vil spise mig. Det har jo været fordi, at jeg enten har været for lang tid ude med den, eller at den bare ikke, altså det er en dårlig dag. Dyr kan jo også have dårlige dage, ligesom mennesker, ikke? Ja. Så. Men han undersøger, at han er positiv, kan jeg se. Han holder i fingre med mig, så det er positivt. Han har en god dag i dag. Det har han, ja. Og han holder dig i hånden. Ja, så det er perfekt. Gør han, ja. Han holder tommelfinger. Ja. Fedt. Jamen, tusind tak, Mette, fordi jeg måtte hilse på dig og på Danny Boy. Ja, det var så lidt. Jamen, det var Øens Dyr, Jacob. Ja. Tak fordi I måtte komme. Det var super fedt. Jamen, selv tak. Det var hyggeligt, I gad at besøge os. Selvfølgelig. Ha' det godt. Lige måde. Lasse? Ja? Du skal lige sætte gedekæden ned i noget. Det var den gode historie for denne omgang. Tusind tak til Øens Dyr, fordi vi måtte besøge dem. Husk nu at bruge alle de fantastiske muligheder, vi har i Vordingborg. Og husk at se med næste gang, når vi skal ud til den gode historie. Ja, og hvad synes du så om at være dyr her på øen?